Hej YouTube. Okay. Er du med på I have at... been laid down in a pit of darknesses and the shadow of death. And thy anger is pressed down upon me. And all thy cares have come down upon me. And from this bed I cry out for the kindling of thy light. Men er du med på at vi... Woe to all, for our dwelling place is distant, and we wander through the domiciles of chaos. Okay, han kan så ikke lige være med til parkour. Nu er det. Det stykke alle har ventet på. Let's do it. Yeah! Parkour! Min rekord er 50. Kan vi slå den, YouTube? Yeah! Vi kan slå den. Nej. Nej! Jeg er fucking ringe til parkour, ikke Subi? Hvad? Let's do it. Nej, det vil jeg ikke. Jeg vil hellere se min egen. Jeg kom lige nøjagtigt til 50. Jeg var så tæt på min rekord. Det ville være så fedt, hvis jeg fik den. Men det gjorde jeg så ikke. Men nu pisser jeg på min mor. Let's do it. Den magiske. Let's do it. Nej. Let's do it. Let's do it. Let's do it. Mig spille. Let's do it. Whee! Let's do it. No. Okay, det lyder så ikke. Det alle har ventet på. Ja, det bliver mega sejt. Woohoo! Yeah! Okay, der kan vi sgu ikke ordne på egen hånd. Vi kan kun ordne det ved hjælp af det.
ultimative Daniel. Nej! Samme bold! Yeah! Okay, vi keder os alle sammen, er det ikke rigtigt? Jo, så... Men vi må ikke kede os. Det skal være kabut. Det skal være den her. Rainbows, orange sky, rainbows. Okay, vi skal højt op, så man nærmest ikke kan se regnbuen. Boom! Rainbows, orange sky, rainbows. Jeg vidste ikke, hun måtte se PewDiePie. Hvad var det nu, han ledte efter? Yeah! No. Lad os skynde os væk fra den ultimative bombe. Hvor er den? Men lige meget. Det tænker jeg. Den ultimative bombe har fanget os. Wow. Og så også lige det der hoppebolde, de siger tada! Mens alt det der ikke også. Ej, altså jeg er nødt til at spille lidt mobiltelefon. Så sejt der. Bip bop bop bip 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 bip. Her er der en pakke. Bip bop bop bip bip. Hvad er der i den? Min mobiltelefon, vi er de bedste venner. Her er den pakke, mand. For the days of my life have vanished like Ja, det gør smoke, jeg, Subi. and my bones Hvad tror are du parched der? like ash, and that Her all er my min impurities be bedste as fuel pakke. for that fire until nothing remains Kan but the light gøre alone. lige meget hvad. Hvis bare jeg siger til den skal men det var min fejl. Det var mig, der kunne komme. Subi, vi har allerede sagt hej til YouTube. Okay, det er fint nok. Det er bare... Det er mine videoer, der er sjove, er det ikke? Ikke også, mand? Nej! Jamen, Counter-Strike, det er kedeligt. Girl, det er meget sjovere. Gary Spot! Gary Spot!
Så pluk Subi. Okay. Jeg skal nok tage nogle ordentlige bomber. Okay. Der sker aldrig noget sindssygt her. Aldrig. Altså, det er bare en helt normal by, ikke også? Der sker aldrig noget fedt. Wow. Jeg kan ikke spawn. Altså helt ærligt, der hoppebolde overalt, der siger tada, fordi de kan hoppe højt. Du er slet ikke klar over, hvad det var, jeg lige havde bornet. Et gigantisk brag, der siger boom over hele verden. Ja. Der er ingen her, der er bedre end mig. Til Garry's Mod. Det gjorde næst. Jo, det tror jeg vist lige, jeg er. Faktisk ikke. Det er din lille pikslik. Og hun er så... Den lille, hvor hun lærte de ord for mig. Lasersigte på den her. Hvorfor skriger hun? Yeah. Så må Subi ikke spille mere. Så nu regner det. Det regner vist. Åh nej, det regner. Hader regn. Regn skal dø. Kom nu, jeg ramme. Jeg ramt.
Men jeg mistede ikke nogen liv. Gjorde du? Blev du skudt i... Okay, det er faktisk... Spiller du Team Fortress, Subi? Det er noget lort. Hvad spiller du, Subi? Jamen Counter-Strike ligesom. Det er kedeligt. Jeg kan larme alle mennesker omkuld. Larm! Jeg kan larme alle mennesker omkuld. Larm! Jeg kan larme alle mennesker omkuld. Hey vent, hvorfor er det ild i dig? Jeg vil larme. Han er lol. Der er bare ild i ham, mens han bare sådan... What's up? Men det må man ikke være. Hvad? Hvad? Skud to YouTube. Nu er det FaceTime. Wow! Sej! Nej, den er kedelig. Den er sjov. Oh my god! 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 Hvad? Hvad? Okay, det er kedeligt at spille singleplayer. Nu skal vi spille multiplayer. Hvad? Sandbox. Nej, det er fucked up, det spil. Jamen, Subi, load out, ikke også? Har du jo ikke engang. Det dur ikke på din computer, fordi din mor kom og sagde, at du ikke må downloade det, fordi man skal være 18 år for at spille det. Hvad kan du spille? Men Subi, du må ikke spille det. Man skal være 18 år for at spille det. Og nu skal jeg sige det til din mor. Subis mor! Subis mor! Hallo! Hallo! Subis mor! Hallo! Og hvad så?
Okay. Jeg tror på, hun ikke kan høre mig. Men alligevel. Subis mor. Subis mor. Subis mor. Subis mor. Men Subi, hvorfor er din computer lort? Hvad er den så? Jamen, den kan ikke engang trække Minecraft. Jamen, det lækkede. Nå, så vidt jeg kan huske, gjorde det lige så snart du kom ind på en server, så kunne man ikke gå et eneste skridt på din computer. Hvor mange gange har jeg lige sagt det? Jeg kan spille loadout. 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 Sådan er du. Og hvor lang tid tager det, før jeg kan komme ind på den her server? Okay, Subi, hvordan har du haft det i dag? Har du haft det skidt? Har du haft det dårligt? Har du haft det ultra super mega totalt godt? Eller hvordan har du haft det? Du har haft det skidt? Er det det, jeg hører? Okay, Subi, han har haft det skidt. Desværre. Okay, Subi, hvad? Har du haft det skidt, eller har du haft det dårligt? Jeg spørger dig. Det er det TV! Subi, det er TV! For filan! TV! Det duer ikke! Den er snart færdig med at downloade, men kom nu! Ja, hvad er der galt med det? Og hvad er der galt med det? Bare fordi du er nybegynder, behøver det ikke at være fordi du er en lort. Nej, det koster, Subi. Det koster.